Hej, det er Per Borg fra Web for Marketing. Jeg vil lige hurtigt vise jer, hvordan man får en video ind på sin hjemmeside. Det er blevet rigtig nemt at sætte video og billede ind på WordPress hjemmeside i dag. Billeder, det fungerer stort set optimalt med drag and drop lige fra skrivebord. Det betyder, at det er meget hurtigt at indsætte et billede, og vi skal faktisk ikke kæmpe ret meget for, at det vil lykkes. Hver eneste blog kan man også redigere settings på, så man kan lave tekstombrydning rundt om sine billeder, uden at det giver de store problemer. Her vil jeg lige indsætte en video, og det gør jeg meget nemt ved at indsætte en blog. Og jeg bruger slash, og så taster jeg V, så kommer muligheden op for video, og der vælger jeg simpelthen YouTube-bloggen. Og så kopierer jeg et link direkte fra YouTube, og indsætter i boksen. Og så kører den stort set, som den skal. Voilà. Jeg gemmer i den her klade, og så laver vi en preview på den. Og jeg kan se header image, og det billede vi satte ind, og igen videoen nedenunder. Vi vil lige have lavet det bredere, så vi laver det om på settings på siden, og vi laver det til cover med fuld bredde. Og så er vi stort set klar til at publicere den og gøre den synlig på hjemmesiden. Så let for det at komme i gang med at sætte video ind på sin hjemmeside.